Emma, der er ved at stresse vores høn. God Emma! Du må ikke stresse hønsene! Nej. Sat ud af video. Ja. Anden gang! Ej! Har det flot? Vi er oppe på her. Nej, kom igen. 1 ud af 50. Ja, 2 ud af 50. Skal de gøre det igen? Nej, det gør det igen. Nu gør det igen. Det gør det igen. Du har ikke gjort det. Du har ikke gjort det. Ja, det er synd. Sådan er fedt høns. Eller 2 dåser. Kan du ikke, Stine? Nej, det kan jeg ikke. Nej, det kan du. Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg. Det er røvligt. Hvad fanden er gang til det? Ej, jeg har tænkt på, Stine. Du kan faktisk. Du er til at have det. Nej, det er ikke sgu ikke så smart. Nej, det er det ikke. Det er du helt ret i, altså. Hvad vil jeg sige? Nu er de oppe for øjet, fuldstændig den der, du har. Ja, det synes jeg faktisk også lidt ondt. I morges, så. Hvad med dig, Daniel? Har du prøvet? Nej, Du har prøvet? ikke nu, mens de ser på mig. Jeg vil øve mig først. Ikke det var pjat. Skal du prøve? Har du også det